Okay. Så det er simpelthen GoPro Markers anden video. Og lige nu går jeg i noget meget vådt græs. Og jeg kan allerede mærke det på mine sokker, så det er ikke en god begyndelse af dagen. Jeg har faktisk et enkelt sted, som I sikkert kan huske fra den sidste video. Så det er den gamle slagter, vi skal over til igen. Og hvorfor er der lys derovre? Ja. Synes I, at det er sådan lidt creepy at gå steder, hvor det er mørkt? Du er alene, og det er hjemsøgt, og det er en slagter. Jamen det synes jeg jo på en måde. Men jeg gør det her, fordi jeg synes også, det er sjov på en måde. Jeg elsker det der adrenalin, og der er sådan en stor gris, der løber efter dig, som var død i 1995. Jeg tror ikke, de arbejder. Hvis de gør det, så er jeg fucked. Nå, ved du, jeg kan faktisk godt lide, når folk de løber efter mig. Det var jo knap så skræmmende. Sådan der. Bare lige kunne høre sådan en rigtig kraftig maskingehav. Jamen, der kom ikke nogen. For jeg tror, jeg stod der med på min høresansen på mine øjne. Det er faktisk ret mørkt. Og det her lys, det lyser ikke langt. Det lyser bare tydeligt lige foran mig. Og det kan kraftedeme også lyse over mig. I hvert fald for mig. Så vi slap her sidst. Lige der, hvor de der drenge der, de ødelagde over, jeg ødelagde også lige lidt. Så de var herinde med os. Jamen, det er jo meget skræmmende det her. Aha, I tror lige. Men det er jo meget specielt. Der er jo ikke noget her andet end mursten, sten, mørke, glas, plastik, affald i det hele taget. Og en bamse. Ved du hvad? Jeg navngiver dig Pedro. Nu er mig og Pedro besties. Prøv at se her, Pedro. Har du nogensinde været sådan et sted her? Det har du jo, for du bor her. Fuck, jeg hader dig, gris. Der står gris i går. Med det hjerte. Jamen beslut dig, hader du eller elsker du? Er det ikke sådan en lille mærkelig ting at skrive? Jeg hader dig, gris. Hjerte. Vi har stadig Pedro. Der skulle der komme en ny tag over. Der er ikke noget specielt herinde. Ikke engang en dør. Det skulle da lang tid siden, jeg har set det her shit, du. Jeg stoppede med at gå herhen, fordi jeg blev pisse bange, fordi det er mørkt. Hold da kæft. Ved du hvad, Pedro? Vi tager dig med hen til indgangen, ligger vi der i stedet. Det er jo en god ting, ikke? Du skal ikke give mig et sejder, Pedro. Klar over, hvor pinligt det er, det her. Snak skyrt, gå alene, lyg bange.
Og så min klasse, eller i hvert fald nogen af dem kigger. Og i klassen, de må ikke vide, at jeg er bange. Fordi jeg er ikke bange. Jeg er bare bange. Og hvad kalder du det så, vil Patrick sige? Jeg vil jo så sige, jamen det betyder bare, at jeg er bange. Og så vil han bare sige, det er sgu da ret flot det herinde. Ved du hvad? Det kan jeg sgu give en tommel op. Det har de gjort godt. Jeg tænker, hvis jeg finder en udvej herovre et eller andet sted, tænker jeg går ud af den. Og jeg er så bange. Jeg er simpelthen så bange. Jeg sveger og koldt sved, så bange er jeg. Så der er en udgang der. Men det virker ikke så meget som en udgang. Eller det gør det på en måde, men jeg kan bare ikke komme ud. Går vi lidt længere ned her. Vi har stadig Pedro, men... men jeg kan ikke gøre for det. Jeg er simpelthen så bange. Nu tror jeg, vi går den anden vej igen. Nu blev jeg sgu lidt mere bange, fordi det var ikke mig, der lavede den lyd. Pedro, beskyt mig. Undskyld, Pedro. Nej, Pedro. Jeg kan ikke huske udvejen. Kan I hjælpe mig? Jeg tror ikke, jeg kommer tilbage i morgen i liv. Jeg tror bare, vi går ud herovre. Og så ligger vi Pedro. Okay, hvis en eller anden finder Pedro, ikke? Så får I 10 kroner. Hvis I finder ham og tager den med hjem til mig, ligger den i min postkasse. Nu når jeg ved, hvor jeg bor. Hvis I gør det, får I en 10'er. Okay, se mig, man gør noget ved det. Bro er en legende. Men husk en 10'er, som finder Pedro og lægger den i min postkasse, eller tager den med over i skolen til mig. En 10'er. Jeg ved, I vil have det. Nå jo, I får bare de samme rulletekster som sidste gang. Jeg har sat mig ikke råd til at gå hjem og hente Delle, og så tage hende med herover. Okay? Så I får bare de samme. Ha' en god dag i aften, eller hvornår I ser den her video. Husk at like og subscribe. Til videoen. Godt klip, Chili. Så en god bid.